Igen alle sammen. Så blev det andet sommer. Jeg hedder stadig Anton det Rad og elsker pebernødder. Ja, så fik vi vist lige banket en tysker, ikke? Ja. I dag har vi en ny udfordring. Som du kan se, er det Morsi 011, der har spurgt, hvor langt jeg kunne springe i længdespring. Se her. Så er vi klar. Jeg starter nu. Det er Steff Holberg. Det var vist rimelig langt. Husk, at du kan stille flere udfordringer dernede. Spørgsmål, gode kommentarer, og like, og favorite, og så kan du subscribe. Oppe i hjørnet. Ja, oppe i hjørnet. Følg med i morgen. Gør det. Det bliver godt.